Auf den Start wartet. Vej til Helsinki, hvor vi lige skal mellemlande. Det er lovligt for mig at køre på. Eller jeg skal mellemlande i 50 minutter. Og så går turen ellers videre 10-12 timer cirka til Hongkong, og så kører vi. Tjai Max. Hold on, man. Tjai Nicolaj. Så er vi i toilettet her, men vi ser, hvordan det ser ud. I har kødet, jeg skal bare lige ud hurtigere. Død, der er ikke noget frækker. Så er vi lige om lidt i Helsinki, om vi er 10 minutter kvarter, om vi skal til at lande der. Der er bare lige lidt kø eller sådan fint luft i lufthavnen. Så vi starter videre, ikke? Finn er. Det sneer udenfor i Helsinki nu. Nu er vi ankommet til lufthavnen. Vi har meget kort tid til at nå ned til gate 35. Som I kan se, så spurter vi bare. Butikkerne er lukket. Vi skal bare skynde os. Ikke noget med toiletpause eller noget. Kom så. Kameraføring. For så skal vi til Hongkong. Vi vil helst ikke have, at de flyver uden os. Vel, Max? Here we are with Jeremy. Jeg er i Helsinki Lufthavn stadig. Det er et totalt luksusfly. Der er mange rækker, mange pladser. Og vi får en lille pude med, nogle får nogle gratis. Og også gratis høretelefoner, tæppe, og der er fjernsynsskærm og det hele, og det bliver dejligt 12 timer. Når vi flyver lige om lidt, så er vi der bare one way down. Hvad så, Marie? Ja, det gør jeg i hvert fald til flaggen. Det er Hongkong, og så kører vi. Perfekte mad. Det er den mest perfekte bolle nogensinde. Hvor er lyset her? Kan man se et eller andet? Lige se. Helt perfekt. Så er der noget kylling og noget ris. Noget i en muffin og sådan lidt. Og sådan en rigtig sjov vand, vi holder her. Med noget destilleret vand, åbenbart. Men ja. Så jeg er klar til at have mit livs måltid. Er du klar, Jerry? Ja, så sidder vi her og sidder og spiser godt måltid. Masse gratis mini-cola som den her. Diet Go. Så jeg ser en lille film. Jerry, han er god i dam. Og jeg ved ikke, om I kan høre mig, for der er lidt larm herinde. Men 4 timer siden, så jeg satte mig ind i flyveren deromkring. Der er 5-6 timer endnu eller sådan noget. Så det er fantastisk. Jeg tror også snart, jeg er ved at blive ret træt, ikke? Klokken er 1:30 dansk tid, så jeg er også ved at blive ret træt nu. Jeg skal også til at sove snart. Så er vi her igen. Ja. Vi er i Hongkong, så er en toilet nu, eller hvad er det? Flyveren fra Helsinki til Hongkong. Jeg sagde parkeret før, der var ikke 5-6 timer til det var. Der var 7,5 timer, eller næsten 8 faktisk. Jeg har bare ingen tidsfornemmelse, når man skifter de der tidszoner der. Men i hvert fald. Nu er der cirka 7 timer. Ah, 6 timer. Jeg ved det ikke. Det er omkring. Jeg er ikke helt sikker. I skal ikke hæmme op på det. Og jeg er virkelig spumpet, mand. Jeg har ikke kunnet sove. Jeg ved ikke hvorfor. Det er svært at sidde. Jeg synes, det er svært at sidde op og sove. Der mangler fik sådan nogle pladser, hvor de kan ligge ned. Men ja, det fik de ikke. Der er masser af gratis sodavand og alt muligt shit. Og gratis mad og gratis mad her og der. Og masser af fede film, man kan se og sådan noget. Så det er meget dejligt at få tiden til at gå på det. Men i hvert fald, ses, mand. Er vi immigrants? Vi er ankommet i Hong Kong Airport. Det har været en dejlig lang tur på de 9, små 10 timer der. Set en masse film og tv-serier, så det har bare været luksus. Hvad så, Max? Ude af Hong Kong Lufthavn. Og nu kører vi en bus, vi blev hentet af de der hongkongianere eller kinesere der fra skolen, vi skal gå på. Og nu er der cirka 45 minutter, der kører os ud til skolen, hvor vi skal møde vores buddies eller dem, vi skal bo hos. Hey, så sidder jeg her i bilen med Greg Law og hans far, og vi er lige blevet hentet fra skolen. Og så skal vi hjem hos ham, og han bor cirka 20 minutter væk i bilen. Så har det været en fantastisk nat. Jeg faldt hurtigt i søvn, træt. Hans familie er super søde, ham der Greg Law. Og nu får vi en lille rundvisning på skolen. Og her det er så sådan basketball og sådan noget område, hvor man kan spille lidt sport, ikke? Vi er snart op til noget, der hedder Peak Victoria, eller The Peak eller noget, som er sådan top på bjerget, på et eller andet kæmpe bjerg her i Hongkong, som er rigtig
kendt og sådan noget. Vi er totalt dejligt, og så er der lidt springvand i baggrunden her. Og vandet er bare helt vildt rent. Eller, nej, det er der faktisk overhovedet ikke helt vildt rent. Yes. Jo, så kører vi her på bjerget. Vi er mountainside. Ja, der er meget, meget grønt, som I kan se. Nu kan man se lidt ud over byen her. Det var det, jeg havde på vej op til The Peak. Så ankommer vi til The Peak. Bare totalt flot. Pearl Harbor. Det er et fantastisk sted, og bare virkelig flot udsigt. Fedt at være i The Peak. Touchdown. Så sidder vi ved den her færge. Nu vil vi lige været lidt rundt og se, hvordan det er omkring byen. Og så kører vi bare. Easy. Jeg er her i Kina eller Hongkong. Hvad så, Jerry? Min pik er hår. Jeg skal faktisk ikke, jeg tror ikke rigtig, jeg må vlogge her, fordi vi er inde på sådan et traditionelt kinesisk tempel. Vi har lige en kort hurtig update her. Som vi kan se her, så er der lige et tempel her. Og det er super spændende, så der er masser af røgelse, så det er dejligt. Så vi er lige på templet, det er fantastisk, og så er der en dejlig sø her. Hvad så, drengene? En skætter. Altså, Mark, kan du, er du... Hej med dig. Er du syg, Max? Skal du slå mig med din Toy Story paraply? Vi skal lave matematikkonkurrence mod hele de asiatiske skoler. Jeg kan godt love for, at vi giver dem kamp til stregen. De er færdige. Så er jeg her i skole med en kineser her. Og eller hvad? Han er Brian. Hvad hedder det? Dem fra Hongkong. Og de har matematik lige nu. Det er højt niveau. Det er ikke noget, jeg har lært endnu i hvert fald. Så, ja, det er ret spændende, vil jeg sige. Det er ret vildt. Jeg har skole hele dagen med dem, så det er bare fedt. Nu sidder de her og laver opgaver og håber på at få tidlig fri. De forstår slet ikke, hvad jeg siger. Men ja. Festival Walk sidder det her. Så der er sådan et kæmpe, kæmpe stort center med 8-9 etager, tror jeg. Det er omkring. Og masser butikker og restauranter. Skøjtebane indenfor os, så det er bare fedt. Hvad sker der, James? En af de der udvekslings, eller en af de der, som nogle af mine venner fra Danmark bor hos. Så prøv at se, hvad det ser ud. Og de der rulletrapper der, og så er der bare cosmetics og alt muligt shizzle på jizzle. Sidste dag i skole. Lige om lidt skal der fremlægges, så det bliver bare dejligt. Greg, how is it to go to school here in Hong Kong? It's boring. Is it boring? Yeah, absolutely. Why? The teachers are crazy. They're crazy. Yeah. Give you too much homework. They're just insane. You rather want to sleep? Yeah. Any right. Chocolate. Any chocolate. That's a nice one, though. Sure. It is a big school, you know. That's a lot of a fun thing to do. Yeah. What of those? What kind of thing would you like to do when trolling you have like my recess? Friends. Roll. Trolling my friends. Troll with your friends. What kind of trolling do you do? Yeah. Hi. Just. What the? Thank you. Nice one. Thank you, Greg. Han er forresten min udvekslingsstudent. Ja, den elev, jeg bor hos. Så det er bare... Han er rigtig flink. Han hedder Greg Law. Gå ind og følg Cutting Law, hvis I kan finde ham. Jeg kan godt lide hans far. Kommer. Kommer. Nice one, Greg. We failed. Yeah, you failed. Try again. Nu skal vi præsentere fremlæggelsen der, og vi er så klar. So seductive. Så vi kører bare. Så now we're here to Benny. This is my very good friend Edwin. This is my friend James. Say hello to YouTube. Hi YouTube. Busy. Okay, du er lige her i noget der hedder Kikshai. Kikshai Shoy. Ja. Og der er sådan en kæmpe ting du kan råbe ind i derovre. Og så larmer det helt vildt ligesom musikken der. How do you say what's up? Hvad så YouTube? Hvad så YouTube? Okay, men i hvert fald, det er super fedt. Det er en fantastisk stor by i Hongkong her. Og hver en del, der hedder Kowloon, der er den rige del, men den er kæmpe stor den del, så det er super fedt. Ja. I bor og... Nord, et af det nord. Hvad sker der, Danmark? Ja. Og vi står her nu i Hongkong, og vi har lige været på en kæmpe is, og vi har fået en hjemmelavet McDonald's-burger. Ja. Og nu skal vi videre hen til et eller andet sted, hvor der er super fedt at shoppe. Ja. Yeah. Light show. See the lights in the skies.
Jeg skulle lidt irriteret på Hong Kong. De her taxaer, de kommer aldrig. Vi brugte 10 minutter på at finde nogle taxaer. De er åbenbart i Hong Kong, stopper de ikke bare for at tage taxaer fra kunder. De kører ind på en eller anden plads og venter de fleste af dem. Og når der er nogen, så gider de for det meste ikke køre, for de er op til dem selv. De ikke tjener penge på at være taxaer, de kører, de har ikke nogen kunder overhovedet. Hvad siger du, Greg? That we can't get a taxi. Yeah, we can't. Yeah, we're fucked up. Oh my god, see, they're just passing by. No customers, but they just kept passing by. Mange mennesker i Hong Kong, der ikke kan tjene penge. Vi har bare sådan kigget efter en taxi i 10 minutter. Der var så mange. De gider ikke simpelthen ikke stoppe på en. Det er ret weird. Vi har endelig fundet en taxa efter mange år søgen. En af dem, der gerne vil have nogle penge. Nice one, great. A taxa finally. Yeah, of course. Ah, så kører vi. Jeg er her i Ocean Park. Jeg kører ikke, han har lige en toilet der. Eller ikke en lille flækker med eller andet. Og ja, kæmpestort. Der er jo alt muligt at se. Der er jo kæmpestore rutsjebaner og pandaer, har jeg hørt. Og også er delfinløve og alt muligt. Altså, det er bare fænomenalt. Ja, det er det, man siger, ikke? Ret stort. Der er masser af musik. Og nu venter jeg bare på at mødes med de andre. Og finde dem også. De kommer lidt før. De står længe og sådan noget. Så det er dejligt. Fish everywhere. Ja, det er lige hallo. Åh, oh, sorry. Nå, så kører vi fandme, mand. Hong Kong style. SMB! The toilet? Yeah. Waiting for the raging river. 30 minutes. Hello. What's up, James? Bonjour. What? Are you ready? What's up? I'm ready. Er du klar? What happened? Er du klar? Er du klar? Er du klar? Yes, er du klar? Ja, klar. Er du klar? Ja, jeg er klar. Sådan. Solen der, vandet, bjergene. Nice. Det er det. Hvad så? Hvad så? Er det fedt? Ja, det er. Hvor er vi henne? I Hong Kong. Ja. Ocean Park. Hvad så? What's up, Greg? Have you been a nice day? Of course. Hvad gør jeg ikke bare roligt? Hvad så, Jerry? Grin du, hva'? Ja. Ja, ja, you stop. No, it's too bright. They want to take a picture! Well, just to buy a milk. So, where are we going? The parking shop. What's that? Hvor skal vi spise den? Så har det været en fantastisk dag i dag. Den Ocean Park der, det var helt vildt. Det var så sjovt. Der var så mange på vilde forlystelser og hajer og alt muligt. Altså, det var helt vildt. Vi hygger os godt, så var vi alle sammen videre ude i byen, sådan center. Vi var til Ocean Park til lidt 7:30 eller sådan noget. Så tog vi ud sådan center, ikke, der hed et eller andet walk eller sådan noget. Eller plaza eller noget, jeg kan lige huske. Der spiste vi noget god mad der, noget koreansk mad. Og det har bare været fantastisk, og nu er vi herhjemme nu. This is Greg. Say hello, Greg. What? Say hi to YouTube. Hi. And så er vi herinde i Greg's, hvad er det, foyer, inden vi tager op til hans hus. Så det er fantastisk, yes. Ja, vi. Mega mig. Jeg stod op lidt over ind i dag, og sov dejligt længe. Så nu til sin trampolinplads om klokken 4 og hoppe rundt på det. Kan man lave trampolin? Nej, vi lidt tæt på. Ja, Jack. Altså, jeg tager ikke min egen pik. Altså, jeg syger ikke min egen pik. Du får, du gør det. Ja, så er det nu. Så skal vi lige til at spise lige om lidt. Og vi har været ude og hoppe på trampoliner i en times tid. Og jeg har været ude og shoppe og købt nogle gaver til mine forældre og min søster. Så det er bare dejligt. Og nu er vi klar her lige om lidt til at køre lufthavn efter vi har spist her. Så det er sgu en fantastisk uge, må jeg sige. Fuld af spænding og masser af sjove oplevelser. Så det jeg kommer sgu til at savne at være her. Og prøv lige at tjekke udsigten. Prøv lige at tjekke. Det har jeg ligget med hver aften at kunne se på hele det her. Som de kalder. De kalder den Pearl Harbor, fordi den skinner så meget. Så er vi her i dag. Lufthavnen. Jeg har ikke vlogget så meget i dag, fordi jeg ikke havde mere plads på min telefon til at filme. Så det er lidt ærgerligt. Hvad så, Jerry? Glæder du dig til at komme hjem, eller savne du at være? Jeg savner Hongkong. Ja, det var fantastisk. Jeg kommer til at savne virkelig meget at være. Men nu er vi her i lufthavnen, og vi rejser om 3 timer og 45 minutter. Hvor dejligt kan det være? Og så tager turen der fra 14 timer mindst. Jeg klæder mig.
Glæder dig, Max. Pizza. Vi ved godt, du skal editere den der video så meget. Jo, det kommer til at tage så lang tid at klippe den her. We're going to miss you, Michael, Greg, Edmund and James. You guys were the real MVPs showing us around. We had fun. I must say, I'm going to miss you a lot, Greg, and you too, Michael, and of course you, Edmund. And remember to take care of Dorothy and James. Take care of you. Dance corner. Nej, det kan du ikke. Vi skal time this week about 7. Okay, hvem du sætter på 500 norsk kroner? Nej. Vi skal time this with 7. Så sidder jeg her i flyet nu og diskuterer lidt om det om lidt, og det har været en fantastisk tur, og jeg savner min buddy Greg rigtig meget. Altså, jeg har lært ham virkelig godt at kende, og jeg ville ønske, at det var ham, der skulle med hjem til Danmark, men desværre. Jeg har også fået en flink en, der hedder Felix Bue, men kvart i 1, så der er et godt stykke tid endnu. Der er en halv time eller sådan noget, 45 minutter måske, eller det ikke. Vi skal bare sidde her for at vente, og vi har fået nogle virkelig dårlige pladser. Mig og Jerry, vi sidder i midten af midten. Så der er tre mennesker på hver vores side. Og så har vi sin job af det her. Ja. Vi går ud og dræber mig selv på toilettet. Her er min lejlighed nu på mit værelse, og ja, jeg har lige sovet en lille time, fordi jeg har været lidt træt, det jeg gerne indom. Jeg fik ikke sovet på de flyet, eller nogle af flyene i de 12 timers rejse der, så det var lidt ærgerligt. Men turen er slut. Det var det. Det er sgu ærgerligt. Det var den uge, jeg er sindssyg. Vil jeg sige, den er gået virkelig hurtigt. Jeg har fået en masse gode venner og masse fede minder altså med mig. Altså, det har været helt uforglemmeligt. Jeg ville ønske, jeg kunne være der. Jeg har fået en hel måned. Det kunne være fantastisk. Men alle ture har jo sin slutning, ikke? Men det har i hvert fald været en fantastisk tur, og jeg er super glad for den mulighed, skolen har givet mig for at gå til Hong Kong og lære alle de masse fantastiske mennesker at kende og få nogle fantastiske øjeblikke. Jeg håber, I har nydt at følge med her på min tur og fået et indblik i, hvordan jeg har haft det på min tur og sådan noget, for ja, den har været fantastisk, som sagt. Så ja, jeg håber, I kan lide videoen.